Hvor mange er inde i skoren? Okay, godt. Tillykke til Lindy! Er du ved at snappe topscorer-prisen hjem i dag? Okay. Lindy, scorede du i dag? Jeg var aftalt med Kiel, så. Lav du drop i dag? Nej, jeg kan bare ikke sparke over midten 5 meter fra. Ja. Hvad var det, du sagde, Brand, til at starte med? Hvad sagde du? Hvad er aftalen med mig? Hvad var aftalt med Kiel? Om en nummer til har Kiel og Pap. Det ved jeg sgu ikke. Det er med myggen. Hvad nummer havde du på ryggen? Nej, det kan mig ikke se. Det er tilbage. Det er tilbage. Til pengeskabet. Hjorte pizza! Hjorte! Lindy! Jeg sagde nok, det var til en fransk Du kan ikke åbne alle sammen på en gang. Hvor er han? Hej, søster! Han er da stået med lige